Her på marinaen, der har vi også det, vi kalder vores badeø, som er den ene halvdel af havnebassinet. Og ude på enden af badeøen, der har vi shelters, man kan bruge, sammen med et rigtig skønt grønt område. Vi har en rigtig skøn sandstrand med et lavvandsområde, som er rigtig godt til de mindre børn. Det er også et rigtig populært område til kitesurfing og windsurfing. I og med, at selv når der er rigtig god vind, så er der meget roligt vand derude.